Det var en tid. En tid, hvor vi filmede, hvor vi skatede, redigerede og lavede film. Det var en fantastisk tid. Vi elskede den. Det var den tid, vi kaldte for skater. Og drenge, vi kan gøre det igen. Vi kan føde skater igen. Vi kan starte forfra, lave fede film igen. Få fede oplevelser. Drenge, vi skaber historien. Vi skaber minderne. Vi skaber skater. Vinder jo. Skaber. Det er det. Oh, skater!